Roskilde to go til skate i halv 12. Der er rulleskøjter, skateboard og løbehjul. Det er 16 til 18 hver tirsdag. Det er mega fedt. Det er fedt at stå på skateboard, fordi man kommer ud og møde en masse nye mennesker, og man får et vildt adrenalinkick. Vi har hjelme, rulleskøjter, løbehjul og skateboard til alle. Kom ud og prøv. Never saw the way to serve, never claimed our dirty turf, never rode the waterfall, but now we're here to take it all. Kom ud og skate, det er super fedt. Good.